Okay, lad os lige hurtigt tage en omgang mere. Hvad? Klap lidt. Så det er cirka her, de flyver rundt, og kan stille kameraet. Sådan. Så. Ja. Så. Lidt. Det er det så. Det er vildt. Det er vildt. Det er sygt. Du skal stoppe den. Det vil du lagde mærke til, at Glenn ikke ville. Men det er fucking vildt alligevel. Okay, så kommer jeg lige hjem. Glenn, skal vi ikke tage mig op? Nej, Doni, vi tager lige et bag. Vi løber bare ind, og så laver vi lige en bag. Hvorfor er det lidt? Det er sådan en, der tør alt. Fuck, men det er bare sådan en god rapper. Kom, Glenn. Lad os gå tilbage. Så skal vi stoppe.